Hvornår man kommer? Når vi kommer, er det nok med Martin Lykke til den der... Oh. Jeg håber ikke, det bliver en Berlingo. Please. Ikke Berlingo. Jeg tror ikke på alle. Tror der kommer... Hvis der kommer en Berlingo op, så bliver jeg gjort afløs. Så får du ikke nogen sokker i. Jeg tror bare, du gør, hvad du vil. Er den på vej? Hvad er det? Hvad er du kommet? Kommer nu. Den, jeg siger, når den prøver jeg op. Jeg tror, det er en forsøgbrus. Nej! Ikke forsøg. Bare få et par andre knapper, der ryser. Ja, det kommer nu. Ja da. Vi kommer også hjem i aften. Ej, pisse, det var rigtigt. Jeg håber på nok den af. Det var lige næste gang.